For nylig købte indehaver af Falkebiler i Kolding, Kenneth Falke Thiel, to maskinhaller fyldt godt op med biler. Han har ikke selv været inde og se dem. Han har dog set en lille video på YouTube med nogle af bilerne. I dag er der auktion på Platinvej i Kolding, hvor forhandleren holder til. Der er mange nysgerrige borgere, der er kommet herhen. Og der er også dem, der har taget rigeligt med penge med, for de vil nemlig gerne byde på nogle af de her meget lækre biler. Der blev vist stor interesse for de mange flotte og særprægede biler, der blandt andet kom fra USA. Inden auktionen startede, kunne de besøgende gå rundt og kigge på den eller de køretøjer, som de kunne tænke sig at byde på. Lad os skrue tiden tilbage og høre om, hvordan indehaveren af Falkebiler fik muligheden for at købe den store vognpark. Jamen det gik til ved, at jeg hørte om en amerikaner, som havde efterladt en del biler i en hal, eller faktisk to haller, her i Sønderjylland. Og så gik jeg i gang med at efterforske lidt og fandt frem til ham og kontaktede ham. Det hjalp ikke så meget, men så fik jeg ansat en tidlig ansat ved ham. Det var ikke noget, jeg gjorde bevidst, det var bare tilfældigt. Og de to, de var sådan rimelig uvenner, og han, jeg ansat, han mente faktisk, at det kom aldrig til at ske. Men i dag, der er de gode venner, fordi at, jeg mener, at hvis man har haft et godt venskab til nogen, der har betydet noget, så kan man også finde sammen om at være gode venner igen, ikke også? Og det var faktisk den måde, der kom hul på sagen, og at jeg fik lov at byde på bilerne. Det er hele 41 biler, der stod parkeret i to maskinhaller, som Kenneth gav en pris på, og det var stort set uden at have set nærmere på køretøjerne. Jeg har set på YouTube, ligger der en video af, hvor han filmer ind i hallen. Ikke? Der var et par stykker, som jeg havde håbet på, var der, men med dem havde han taget hjem selv. Desværre, fordi der var et par interessante, ikke fordi de har stor værdi, men nogle specielle biler. Blandt andet en, der var ombygget til Axl Rose med en 9,2 liter. Jeg tror, det var noget Dodge eller et eller andet. Og den var rigtig fin. Men den var der ikke. Men alligevel er det et godt fund. Ja, det synes jeg. Altså, dengang jeg kom ind og så dem første gang, der var det ikke sådan. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg havde forventet. Jeg var lidt skuffet over, at mange af dem, de var lavet om. Men i dag, der synes jeg jo egentlig, de har vokset. Altså, de har vokset på en eller anden måde, fordi de har fået noget personlighed. At der er nogen, der har lagt timer i dem, ikke? Og de er så forskellige. Vi har jo flere biler, der er ens af oprindelse. Men de er alligevel forskellige i dag, fordi der er nogen, der har lagt timer i at bygge dem om, ikke? Auktionens helt store vidunder var denne Porsche, som helt sikkert ville få dagens største bud. Porsche Gamballeren, ikke? Som har fået meget omtale, var jo oprindeligt solgt til en russisk milliardær og kommer til Tyskland i forbindelse med at skal laves om. Den skal optimeres og have nogle flere hestekræfter. Så dør ham milliardæren i mellemtiden, ikke? Hvor at den så ender op herude. Ikke? Det var, den havde jeg ikke hørt om. Så der kan man sige, det var der, hvor han sagde til mig, ham amerikaneren, at vi skal komme med et bud, og hvis jeg accepterer det, så vil det være det værd. Der var mange mennesker, som brugte deres søndag på at kigge på de lækre modeller. For nogen kunne det snart blive et ejerskab af et dollargrin, mens andre nøjes med at beundre objekterne. Har du været ude og se på nogle flotte biler her i dag? Ja, det har jeg da rigtig nok. Er der en bestemt, du kigger efter? Nej, det vil jeg sige. Jeg tror, jeg skal have nogen. Det er nok mere nysgerrighed. Men det kunne være dejligt at få en af dem med hjem. Ja, selvfølgelig. Jo. Sådan er det. En god interesse for at se nogle biler, man ikke møder så tit, gav en del trafik på Platinvej i Kolding. Ja, men det kan jeg godt forstå. Det er jo fede biler, ikke? Og det er jo V8, og det er jo nogle specielle biler, ikke? Som alle sammen personlighed. Det er jo ikke bare nyproducerede biler, vel? Det er jo altid, hvis man har tid til, så er det super at komme ud og kigge på, ikke også? Hvor mange gæster regner du med, der kommer? Det ved jeg så ikke. Vi startede med 500-600, ikke? Kampen lige sagde 1500. Jeg tror, at havde vi haft nogen til at tælle, så ryger vi nok over 2.500, ikke? Og det er jo også bare fint. Det er jo super, ikke? Det er jo, hvis folk ikke får en dejlig dag ud af at gå værd, det er godt, ikke? Så er det jo fantastisk. Og en dejlig dag fik gæsterne bestemt, for der var nok at kigge på. De luksuriøse køretøjer skinnede omkøb med solen, og når sulten meldte sig, så var der pølser med brød og en god fadøl. Auktionen startede kl. 13, og det var kampen auktioner, der stod for slagets gang, og køberne var klar med deres bud. Så er det selvfølgelig spændende at se, hvordan det er. Der er ikke nogen mindstepris på bilerne. De stryger for lidt, vi har budt i. Det er den store auktionsdag, der bliver afholdt hos Falkebiler i Kolding, og auktionen er i gang derinde. Der bliver fremvist den ene bil efter den anden, og forskellige bud kommer også ind på tavlen. Og bilerne bliver altså solgt for nogle ret gode beløb, især de amerikanske biler, som er lidt specielle og meget eftertragtede.